sammen med min kæreste Jesper. Som har fået lov til at være med i vloggen. Og det vi skal i dag, det er det her. Kan I gætte hvad det er? Nej, Nå, det er noget fra Cold Cure, som vi har fået lov til at teste af, og det glæder vi os til. Skru bright tænder. Ja, og man får videre tænder af det. Så nu skal vi prøve det her. Jeg skal åbne min. Så. Og du starter med ikke at have hvidt tøj på, fordi det er meget sort. Smitter af, ja. Skal du dyppe tandbørsten i vand? Eller bare gøre din tandbørste våd. Og så dypper du i det sorte. Børster vi. Og så børster vi. Nu. Du kan børste dine tænder i 2 minutter. Nej, du skal børste til at skulle sidde i 2 minutter. Præcis. Ja. Skal du være sige? Og det er slet ikke farligt. Det er organisk. Og veganisk. Jeg har tilsat det stoffer i. Det er 100% organisk og veganisk. Det er sådan her pakke sammen. Du får sådan en smart bambustandbørste med. Den er så fin. Og fine æsker også. Rigtig god service. Det var der lavet dagen efter. Ja. Nu er vi godt i gang med at børste. Ja. Juri. Har jeg sorte tænder? Lidt. Lidt kun. Nu skal jeg da have noget mere på. Det smager ikke så slemt. Nu har jeg noget. Nej. Og jeg har sorte flere på armen. Det er sort. Det er bålet. Rækker hårdt. Nu sprøjter jeg mig. Så er vi så færdige. Havde vi ladet det sidde på i 2 minutter. Og fik det skyllet af, så nu skal vi børste med normal tandpasta. Og jeg har fået den her fine tandbørste. Og dig? Ja, før for at køre. Og igen, det kan vi trække på. I gang har jeg helt stort trække på. Det er sjovt. Og du skal bare vaske dine tænder ind, så du selv føler, at du er færdig. Det skal du. Nu skal jeg være færdig nu. Så er vi færdige med at børste tænder, og nu har vi fået fine bisser. Smil lige. Nå, det så jeg ikke. Ja, og produktet her, det vil vi fortælle lidt om nu. Det er anbefalet, at man bruger det 7 gange i ugen til at starte med. Den første uge. I den første uge, ja. Og så bagefter, så kan man så skære det ned på 2 til 3 gange i ugen. Alt efter behov, hvis nu ikke er tilfreds med første uge. Præcis. Og Cold Cure her er det originale brand. Den originale leverandør i Danmark.
Ja, så det var det, vi vil vise jer på vores YouTube-video i dag. Og vores næste video, det bliver sådan en, hvad var det, jeg fortalte lige før? Med Get to Know Me. Præcis. Så glæder jeg til det. Det bliver godt.